over der. Forskellen på, så nu sagde Erik Mændstaden inde på kasernedagen og kigge ud på de dejlige grønne områder og har krav på 2 gange 1 times foot, fysisk uddannet træning om ugen, men har aldrig tid til det. Så kommer han ind i det andet vinduer, men der er det en del af ens stillingsbeskrivelse, at man skal op i terræn, og vi har jo også vartning af terræn og dyr og vildpleje, og sådan noget trækpleje og vildpleje. Der skulle vi op. Det er forskellen. Så derfor kan man godt leve med det. Man skal ikke hænge til høns på sådan et sted her. Ikke? Så dur det ikke, der ved, hvis du forstår mig ret. Men man kan sagtens leve det, og man kan heller ikke lide at klaustrofobi. Ikke fordi der sker noget. Vi har 55 meter jord, eller hvad det kalk over os. Derinde der har vi en vandbrug. Dem har vi 3 af i huset. I kan se dernede jo, ikke? Og så er der ellers en ABC gennemgangscentral. Og den der sjove låg, der er hen bagved, hvor I står der, det er politikontrollen, når de rykker herinde. Den kan lige trækkes ud, så er der sådan en lille bitte kontor eller adgangskontrol derinde jo. Ja, og det er noget med, at man afleverer sit ID. Dem, der rykker ind, det er jo, og det ved I jo nok, har I nok set eller hørt i pressen, det er jo selvfølgelig regeringen. Man forestiller sig, at halvdelen af regeringen, enten i form af en minister, en departementschef, omvendt over i Rik og Løs på Sjælland, det ligger over i Helbæk Avnsgård over, eller også bytter man noget. Ikke? Det var ikke helt planlagt. Men vi har lavet detailplanning hernede til dørene, med navn på dørene, hvem der skal bo her, det har vi ikke gjort i sidste. Altså fra år 2000, eller fra 1999, så holdt vi op med, så er det kun en overordnet planlæg, for der vi skiftet så hurtigt regeringen ikke til sig. Den største bruger hernede, det er Udenrigsministeriet. Det er dem, der har flest kunder herinde. Så kommer Forsvarsministeriet, og så går det ellers ned. Ja, kirkeministeren, han kommer med 2. Det lyder mærkeligt, der skal en kirkeminister her, men det er, og han har været til at kigge også. Dronningen har været til at følge det også jo. Prins Henrik, de har været til nede og besøge os af det. Huset er bygget op i centraltunnelen derude, jo ikke? 2 ringe. Ring 1, som vi kommer hen til nu, der går vi hen, og så går vi til højre, og så tager vi en snak derinde igen. Der. I må gerne lade være med at snakke. Nu står jeg godt, at hvorfor det siger, at vi er store hold, ikke? Jo, så har jeg ikke fået plads omkring. Nej, det er fint, ikke? Og der er bare en telefon lige her. Nej, det kommer vi til. Det skal jeg lige fortælle jer. Ja. Hvis I er med alle sammen, de første 3 døre herhen, det er infotjenesten. Der er så Ritzau, de holdt til i det første rum, og i det næste rum, der stod nogle faksimiler og kørte det alle sammen pakket ned. Og hvis I undrer jer over, hvorfor der er lidt rodet over, så er det ikke han til jeg, der afleverer det her. Der var perfekt ryddet op, da vi afleverer. En gang hver 3. måned kommer de over fra Sjælland, og så kigger varter maskinerne og roder i en masse papir og sådan noget. Det er ikke vores skyld. Det rum her, det var radiostudiet. Det, der er meningen med herinde ved den der højtalerstund, det var, at statsministeren han skulle kunne holde sin tale til folket derfra hen over frejløsenderen og så videre der. Og hvis I går ind og lukker døren, så vil I også kunne mærke, at der er en push i akustik, for det er totalt lydtæt. Efter det her, der kommer telefoncentralen. Der står et lille omstillingsbord derinde. Det er også blevet byttet ud, siden vi lukkede ned. Vi har meget større omstillingsbord. Der er 171 lokalnummer i huset. Det er mange. Der er 4 linjer, der går ind ufra. Jeg har nok hørt nogen af et udtryk, en forstærkercentral, ikke? Eller forstærkestation. Det er dem, der står oppe i hovedvejen rundt omkring i landet, de her firkantede nogen. Der var man så smart, da man byggede huset, man byggede det ind i huset. Så alle ledningerne, der kom dengang fra telefonselskaberne, det kom ind både fra nord, syd, øst og vest. Og herinde igennem huset. Var der noget galt udenfor, så skulle telefonmontøren herind, og der havde vi jo 6 mand tilknyttet her også jo. Som I kan se derinde i telefoncentralen, der står et lille omstillingsbord, så har der været tv og sådan noget, fordi de skal også have tiden til at gå, og så er der et billede af nogle mænd, der står inde under lotteuniformer. Det er ikke fordi, vi har transer hernede, men det var fordi, at dengang mændene blev optaget i lottekorps, eller de blev slået sammen, så de damer, der var hernede i forvejen, ja, de tvang vist nok de der med 3 mænd der, ikke til, de ser meget pænt ud, I kan kigge på billedet der. Det går lidt til, ja. Og det er dem, der sidder derovre, ja. Der er 4 forhøjende. Hey. Det var lidt skægt, så har vi et krydsfeltrum, som det næste igen. Det var mit område, hvor jeg rodede herinde en gang imellem, der flyttede rundt på kortene og det. I det hele taget mit område, det var hovedsageligt administration i huset. Jeg talte alle regninger, der stod for alle uddannelser i kommunikation, stod for alle krypto, det vil sige, det var det her, det rigtig grove noget, jo ikke, med de der yderst hemmelige nøgler og sådan noget, der skulle justeres og byttes og rettes og kodes og sådan noget der. Det var sådan set hovedsageligt mit arbejdsområde der. Det er meget sjovt, man går og snakker om sådan noget nu, det kunne vi jo slet ikke før i tiden. Jeg sagde altid, at dengang mit arbejde, det var så hemmeligt, ikke engang vi selv, hvad I lavede jo ikke der, samtidig. Men vi kører videre.
Det er forstørrelsestationen herinde. Den er siden blevet byttet ud med et moderne rapsystem, der har været totalt fyldt med... Det fik vi byttet ud, men vi har gået hernede. Nu fylder det ikke bare mig, men det er til Danmark-folk, der varter det her. Så kommer signalkontoret. Hjertet af huset her. Der sad der et antal mænd og damer, og det stod for et form for sekretariat her, eller kontor. Og så stod vi, man kan gå ind og kigge der, maskinerne de står i Korsør, og de må ikke stå hernede. Der er en masse telefax, ja, både telefax og 10.000 Auflex og X-post og hvad ellers sådan noget, det hedder der jo. Men det er jo klassificeret materiale, så det må ikke bare stå hernede, selvom der ikke kan komme nogen ind. Så. Og så er der rørpost op til sekretariat oppen på en gammeldags rør, og den fungerer fint derovre. Okay. Det skal du ikke kommentere, du. Der er mange lys i, der må have det. Nej, det tror jeg ikke. Nu kan du mere følge det med. Man kan jo ikke gå bare, der bliver ikke brændt herinde. Vi er røgdykkeuddannet, Hans og jeg. Og vi har mig, men det skal jeg vise dig. Men bare lige på, så skal jeg vise dig vores udstyr. Det er ikke brand, der kommer ind. Alt er brandhæmmende. Det er røg, man er bange for. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så, ja. Men jeg ved ikke godt, at der er sådan en meter. Det går jo med den lange vej ind. Det tager du. Det går to år. Jeg kører bare lige.